Altså de udfordringer, Aske og jeg har og har haft, ligesom mange andre virksomheder, er finansiering. Det er en sag, der ligger os meget på hjerte, fordi vi, da vi starter op, har vi ikke noget hjælp. Bankerne har overhovedet ikke været indstillet på at hjælpe os. Vi var nødt til at kautionere vores private ejendel nærmere for at kunne komme i gang. Så det er helt sikkert den udfordring, vi står overfor nu. Man kan sige, vi er så privilegerede, at der er interesse for brandet, og vi vækster med kunder, vi vækster med salgstallene. Men det ligger også en udfordring i økonomien og likviditeten bagved. Fordi vi skal jo stadig upfront betale til rigtig mange af vores samarbejdspartnere rundt omkring. Men på den anden side, så giver det også Asger og jeg en mulighed for at være kreativ på vores forretningsplan. Og den måde, vi ligesom bygger vores firma op på. Så det er fint, vi bliver holdt til. Vi får selvfølgelig hjælp fra den politiske side i forbindelse med den samhandelsaftale, der er ved at komme i orden. Og vi har en stor del af vores aktivitet på det amerikanske marked, og heldigvis for det, den samhandelsaftale forhåbentlig går i orden. Et andet sted er, at vi konsekvent leder efter måder at spare på, altså hvilke områder vi kan skabe besparelser på. Og der er fragt en stor faktor for os. Vores brancheorganisation, hvor jeg har tidligere været meget involveret og har været super hjælpsom omkring det, og jeg ved, at de har gang i nogle forskellige tiltag, så det glæder mig til at se.